Oh. Ja. Jeg tror, jeg er lidt premature. As usual. Nej. As per. Det er som i privaten, du ved. I will. Break him. Der er tre mand nordvest. Vi skal altså til at overveje, hvor vi skal hen, i stedet for at stå og daller der. De er på vejen, de er på vejen. En down. Ind i vandet. Skal vi ikke bare hoppe over der, hvor de kom fra? Jo. Så skal vi. Skal vi hele vejen hen til slottet? Ja. Åh, oh, der er en løber derind. Ja. Kom. Der er fire mand oppe på taget. Ja, de er oppe på taget. Ej, jeg har næsten ingen bøn. Åh, oh, der er en kigger fra højre. Der er en, der lander ja, der kirken. Kommer, der er en, ja, efter ham. Efter ham. Go, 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 go. Ja, over at destroy ham over kirken. Øj! Hahahaha. Der er en der. Der er en der. Der er en mere. Så boys. Fortsæt. Nu er det fandme min tur. Der er en der lander op i tårnet. Eller bagved. Han er, jeg tror måske han er på taget. Ej, der er en der skyder på mig op fra taget. Ja, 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 ja. Der sniper på højre side. Dem i vand. Åh, oh, der! Dem i vand, de har pistoler. Okay. And we want none of that. Okay. Prøv lige en UAV her. Tak, jeg har stadig en tilbage. Der er en lige heroppe af bussen, til venstre. Til syd, øst 226. Ej! Rammer jeg kraften af. Kun alt det svære, man rammer. Ja, det er rigtigt. Han kommer ind herude! Røger for os. Han er oppe i vandet. Der er flere vandet nu. Jeg nuker midten. Helt der lander. Han død. To mand lang. To mand lang. Syd 200. Oi, oi, oi. Ligger lige foran os. Åh, det er dig, folk. Åh, hvorfor forsvinder ja, dit navn? Ja, navnene forsvinder. Det er... Jeg tror også, til at skyde ham. Det er irriterende, hva'? Der er lige oppe på den anden side af båden her. Sydøst 72. Jeg kaster granat over til ham. Han løber i røgen. Han er down, Frederik. Han er down. Der er en bag den gule bil. Vi står helt rigtigt i forhold til kassen, nej. Vi skal være klar til at rykke, når den kommer. Der er en bag den der bil derovre. Åh, oh, det står godt. Ja, hold skansen. Er I klar til at gå baglæns? Ja. Kom bag murværket. Kom, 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 kom. Der er en her. Vi er smukt. Vi er smukt, det er mig. Come on, you... Ej, det har I, jeg har en op. Det var mig. Beskyt sydøst 132. Han står bag en bus. Hvis der er nogen, der har flere playboxer med, så kom med dem. Det har jeg. Thanks, buddy. Yes, fokus. Der kommer en UAV om 3, 2. Der. Ja, han er fanget bag cirklen. Lad ud cirklen. Han er i det hvide hus. En mere. En mere bag huset. En mand til højre. Sydvest 233. Han kommer op nu herover. Jeg smukker ham. Ajøs. Vi skal over og hjælpe vores buddy nu. Get the fuck out of here. Kæft en pussy slutning. Oh. Wow.
var en rigtig god cirkel. Damn, der var action på drengen sidst. Ja, det var en virkelig, virkelig stærk cirkel. Det er også fedt, vi bare holdte skansen der.